Så, ja. Ja, vi har om dansk økonomi og EU. Og da EU blev oprettet, så var det fra starten for at skabe et fællesmarked, der skulle øge det økonomiske samarbejde mellem de europæiske nationer og dermed øge den samlede velstand. Der blev så formuleret 4 friheder, som skulle gøre det muligt at producere og købe varerne billigst muligt. Og den første, det var fri bevægelse af varer. Den anden var fri bevægelse af serviceydelser. Den tredje var fri bevægelse af arbejdskraft, og den fjerde var fri bevægelse af kapital. Og det nyeste tiltag i den økonomiske integrationsproces er dannelsen af den økonomiske og monetære union, eller bare ØMU. Den her har så medført, at 15 EU-lande nu har en fælles centralbank, nemlig den europæiske centralbank, og så også en fælles valuta, euroen, som vi jo så ikke er med i. Det at være med i EU, det har dog en række konsekvenser for, hvilke økonomiske politikker, som staten må bruge, og hvordan. Og det betyder altså, at man har mindre råderet over, hvilke metoder man vil bruge som land for at nå sit økonomiske mål. Valutapolitik handler om at yde indflydelse på et lands konkurrenceevne. Hvis et lands lønninger og omkostninger stiger mere end de lande, som det handler med, så bliver det sværere at afsætte produktionen i konkurrence med virksomhederne i andre lande. Et indgreb af valutapolitisk karakter, altså devaluering, kan være så vil altså blive benyttet til at forbedre konkurrenceevnen. For lande med åbne kapitalmarkeder og fri kapitalbevægelse er devalueringer en risikabel strategi, fordi at de kan igangsætte forventninger om yderligere devalueringer, som kan gøre det svært at vende tilbage til en stabil valutakurs. Finanspolitik. På grund af Danmarks medlemskab af EU og ØMU'en er det finanspolitiske råderum blevet indsnævret, fordi at Danmark har sagt ja til at opfylde en række krav, som skal sørge for, at hele EU's økonomi forholdes stabil. For eksempel så har EU vedtaget stabilitets- og vækstpagten, som gør, at alle EU-landene de forpligter sig til at opfylde nogle kriterier, som medfølger straf, hvis de ikke bliver opfyldt. Det mest omtalte er det, der siger, at et land ikke må have et underskud på de offentlige finanser, der overstiger 1%. Et andet kriterium er, at den offentlige gæld ikke må overstige 60% af BNP. Og logikken bag de her kriterier, det er, at medlemmerne af eurolandene, de fastholder et nationalt ansvar i forhold til at opretholde ligevægt på deres betalingsbalance. Fordi uden de her kriterier, der ville det være meget fristende for regeringer at føre en så ekspansiv finanspolitik med rigtig lave skatter og stærk vækst, at det kan øge renteniveauet i hele EU. Og så til pengepolitik. Da vi i Danmark har valgt at føre en fastkurspolitik, hvor den danske krones værdi altså følger euroen, og derfor altid vil koste omkring de her, euroen altså altid vil koste omkring de her 7,46 kroner, gør det, at vi ikke kan føre en selvstændig pengepolitik. Derudover kan det enkelte land altså ikke længere påvirke renten, og dermed føre pengepolitik. Når valutakurserne er fastlåst, og kapitalmarkederne er åbne, så vil der jo ikke længere være nogen begrundelse for en forskel mellem renteniveauet i de lande, der er medlem af den monetære union. Hvis der kommer sådan en forskel, så vil den lynhurtigt sådan ligesom udligne sig selv igen. Og den europæiske centralbank har et klart mål, og det er at holde styr på inflation. Det var det. Ja. Bum.